Vi i Enhedslisten mener, at man skal være opmærksom på sin egen kultur. Det er ikke dårligt med amerikansk musik, film og lignende, der påvirker vores sprog, men vi skal huske at støtte og udvikle vores eget, så det kan indgå i en ligevægtig dialog. Ikke fordi det er bedre eller mere vigtigt end andre, men fordi det er vores fælles fundament i mødet med andre. Ja, der foregår en anglificering af det danske sprog og uddannelsessektoren. Derfor har vi i Dansk Folkeparti også stillet forslag om at vende denne udvikling, det vi kalder for beslutningsforslag B13, men alle øvrige partier har vendt tommelfingeren nedad. Den amerikanske kultur er uhyre stærk og levedygtig. Den taler til mange mennesker, og den ligger på mange punkter tæt op ad den danske kultur. Derfor er den så let at indoptage. Desuden befriede USA Europa under 2. verdenskrig, og så er den ofte en ungdomskultur. USA er sammen med Kina de største og stærkeste stater lige for tiden. Det betyder desværre også, at det er dem, der har størst indflydelse på de mindre stater. USA har haft den position i mange år, mens Kina først er ved at få den nu. Danmark har siden 2. verdenskrig været tæt forbundet med USA, både politisk, økonomisk og kulturelt. Det er derfor den amerikanske indflydelse, der har været synlig hos os. Det er ikke dårligt, at unge mennesker er interesseret i amerikansk kultur, ser amerikanske serier, hører amerikansk musik osv., så længe vi også kender og udvikler vores eget danske. Endelig er det meget vigtigt, at vi er opmærksomme på de inspirationskilder, som kommer helt andre steder fra. Hvis vi kun spejler os i det amerikanske, så bliver vores udvikling alt for begrænset. Ja, i høj grad. Det er unge, der tager imod den amerikanske kultur, og det har det været siden 2. verdenskrig. Mange ting er godt for Danmark. Friheden, iværksætterlysten, nysgerrigheden og kristendommen, kapitalismen og kunsten, herunder filmen, men det kan desværre også medføre, at danskerne glemmer deres egen historie og kultur. I Enhedslisten er vi ikke imod USA som stat, og selvfølgelig heller ikke imod amerikanere som medmennesker. Men vi er meget uenige i den politik, som USA fører i verden, og vi er ret bekymrede for, at USA's magtposition kan føre til en politisk, økonomisk og kulturel ensretning, som vil være skadelig for alle selvstændige folk og derfor også for Danmark. Vi er i modsætning til Dansk Folkeparti ikke bange eller modstandere af det fremmede. Vi synes, at det er godt og berigende med inspiration udefra. At vi bliver fremmede over for vores egen kultur. På en måde er Danmark efterhånden blevet den 51. delstat. Hvis vi vil, kan vi gøre det. Men det kommer ikke af sig selv. Vi kan alle hjælpe til. Begynde at tale dansk uden de engelske låneord. Se danske film, lytte til dansksproget musik, stemme på partier, der vil arbejde for danskheden. Og selvfølgelig skal vi kæmpe for det. Vi tror og håber på, at verden bliver et bedre sted, hvis vi taler sammen og lader os inspirere af hinanden. Men den udvikling skal bygge på frihed og ligeværd, og med respekt for alle idéer.